Jamen det er jo fantastisk. Altså, vores første sejr i turneringen, og så ja, for først selv at få lov til at score, men også at holde der også en præstation i dag, det er jo utroligt dejligt. Så scorede du også? Ja. Jamen, jeg kan faktisk ikke huske, hvordan det starter, men så kommer Forrest jo jorden ind igennem det hele, og så går jeg den op i luften, og så får jeg snittet den videre ind over en forsvarsspiller, der er inde på stregen. Hvilken skud var egentlig lukket kampen meget før? I havde mange chancer. Ja, vi har både meget spil og flere chancer. Vi har også en chance kort efter vi får scoret til den første, har vi en stor chance lige efter, hvor vi endelig kan lukke kampen, men det får vi desværre ikke gjort, så det bliver lidt tæt til sidst også.